Okay, velkommen til Laus svare på spørgsmål. Der var en, der skrev what the fuck på min video for 2 måneder siden. Og her er mit svar. What? Hvad siger du what the fuck til what? Til min kanal. Det er ligesom lidt hyperaktivt, ikke? Og det er what the fuck. Det er ligesom at sige what the fuck til det her. Men det er altså simpelthen what the fuck. Kan du ikke lige censurere det lidt for mig? Det er jo nok det, man ikke må i USA, vel? Du er ikke en amerikansk turist. Du er ikke en turist, vel? Du er ligesom en del af vores verden, ikke? Så skal du ikke kalde mig sådan noget. Lars, du kan lige så godt opgive at være alvorlig. Så skal du ikke... Så skal du ikke kalde mig sådan nogle ting. Det er Lars. Så var der en anden motherfucker, som skrev på min kanal. Wooga Wooga. Han skrev, Wooga Wooga was here. What? Han skrev det simpelthen på min kanal. Det er ikke så godt, det der, du har derovre. Fuck, den filmer min mave. Shit. Lars, man mister faktisk liv af at spise narko i det her. Gør man? Ja. Okay. Og så den anden. Så var der en, der skrev til min kanal, hey, I saw your channel and it's so good. Leave any feedback. Jeg sagde, den var god, ironisk. Okay, hej hej. Jakob F. siger lige hej hej. Hej. Og vi tager lige et blik hernede. Nej, vi skal lige tage et blik nede i... Vi skal lige have trøjen. Hvad? Har du en bums? What you talking about? Yeah!